Velkommen til denne her videopodcast. Vi har i dag fornøjelsen af at have Jesse Lee Costa Dollerup i studiet. Og velkommen til. Tak. Jesse Lee, hun er formidlingsinspektør ved Museum Vestsjælland. Og vi skal i dag tale om, hvorfor skal pædagoger tage på museum sammen med børn. Ja. Velkommen til, Jesse. Tak skal du have. Og jeg kunne starte med at indlede det første spørgsmål så i forlængelse her. Hvorfor skal børn og pædagoger tage på museum? Ja. Men altså museumsrummet, det giver simpelthen så mange gode muligheder. Og man kan sige, der er både, altså ofte når man tænker for eksempel på sit lille lokalmuseum, så tænker man, om de kan lære om det lokale historie, og det er selvfølgelig en del af det. Men museet i sig selv, den giver også nogle andre altså muligheder for det første, for at se sin børnegruppe i en helt anden læringssammenhæng. Og så i et andet sted, altså et museum er det, vi kalder for et ekstern læringsmiljø, og det kunne for eksempel også, det har man også, når man tager børn ud i skoven og så videre. Men det, vi arbejder ret meget med, når vi arbejder med læring, og særligt børn i børnehavealderen, er det her med, at det virkelig understøtter nogle ting, som man måske kan have lidt svært ved i en almindelig institution. Det kunne være for eksempel, hvordan er det, vi gør dem opmærksom på kulturarven. Og når jeg siger kulturarven, så mener jeg, at vi alle sammen er en del af den her fælles fortælling. Så museet er en rigtig god brobyggermåde, altså mellem fortid og nutid og fremtid. Og børn, de har ikke den her forståelse af historie og tid, som vi får altså via vores skolegang. Og det skaber også begejstring ofte at sådan opdage den her, jamen der har også været andre før mig, og hvad har de oplevet, og kunne jeg også en del af den her fortælling? Og selvfølgelig, når det er børnehavehøjde, det er sådan en lille smagsprøv, som det man kommer til at arbejde med senere hen. Og rent pædagogisk og didaktisk er der også super gode muligheder for at arbejde sanseligt, arbejde med hele barnet, hele kroppen, og simpelthen at give dem nogle andre oplevelse, noget helhedslæringsoplevelse. Ja, det lyder rigtig spændende, og noget af det, vi har bemærket, når vi selv har været på museum med børn, det er jo, at der er jo dels en personlig udvikling for barnet i sig selv lærer, og så er der jo også det her med, at børn lærer i fællesskaber med andre. Kunne du sige lidt omkring, hvordan museet kan danne ramme om børnefællesskaber? Ja. Det kan jeg godt. Altså, jeg vil sige, mange af de aktiviteter, som vi enten som formidler kører på museet, eller som vi for eksempel kan træne pædagogstuderende i at udvikle til børn. Vi tænker på, hvordan, altså traditionelt, så har man ofte kaldt det de sekundære læringsmål, ikke? Når man kommer forbi de her fagfaglige, nu skal de lære om hvad hedder det, børnearbejde, eller nu skal de lære om vikingtiden, eller hvad der nu måtte være. Men der er alle mulige andre former for læring, hvor museerne kommer rigtig fint i spil. Og i forhold til læring i fællesskaber, det kan være alt fra, hvordan man strukturerer en aktivitet. Er der noget, hvor man skal sådan lige vente tur, eller er der noget, hvor der er sådan et gammeldags spil, der går ud fra, at det ikke er kun én, der er i gang, men at alle skal være i gang på samme måde. Og så kan man sige, at de er også, når de træder ind i museumsrummet, og når vi prøver at gøre opmærksom på, at de er faktisk, altså det er dem, de er ikke kun, vi siger ofte, at de er historier skabt, men også historier skabende. At de træder faktisk ind i et fællesskab ved at opleve de ting, der er sket. Før dem selv, ikke? Ja, og hvad kan man sige, pædagogen, som kommer ind på museet og møder dig sammen med børnene, hvad skal pædagogen være særlig opmærksom på i den forbindelse? Er der noget, hvor pædagogen ligesom på en eller anden måde i samarbejdet med dig og i samarbejdet med børnene skal tænke sig selv på en særlig måde der? Kræver det nogle særlige kompetencer? Altså, jeg vil sige, altså, om det kræver nogle særlige kompetencer. Altså, det kræver, at man er nysgerrig, tænker jeg, og har lyst til at engagere børnene i nogle andre, hvad kan man sige, nogle andre læringsprocesser. Eller, altså, vi arbejder også rigtig meget med den her lege og læring, og jeg ved, at det kan være noget, man oplever på museet, man tænker, at børnene, de kommer bare og leger. Ja. Men det her med lege og læring, altså det er altså to sider samme sag, særligt når vi er i børnehavealderen. Og jeg tænker, pædagogen, det her med at gå ind på, kan man sige,
læringsrummets præmisser og går ind på børnenes, altså være involveret i de ting, der sker, og også selvfølgelig tager en dialog med os. Fordi det kan nogle gange, hvis man er vant til at agere i et sted, og så kommer han til et nyt sted og tænker, nå, hvad er det endelig min rolle? Skal jeg bare holde styr på, at der, ja, at der ikke bliver en genstand taget og kastet rundt, eller er der nogle andre ting, som man skal være opmærksom på? Nu tror jeg, der er masser af lytter, der ser denne her videopodcast, som tænker, museum, det er sådan et støvet sted med glasmontre og 100 flinteøkser, og når man kommer derind, så må man ikke røre ved noget, og man skal mest bare sådan bruge det visuelle kigge, og så kan pædagogen læse højt. Er der noget, hvor pædagogen sådan kan gå ind i, hvad kan man sige, en eller anden form for museumspædagogik med børnene, sådan så at tingene bliver langt mere relevant for børnene, end den med bare at kigge og få læst op, hvad der står? Ja, absolut. Og jeg tænker, altså det gælder både for pædagoger, men også for eksempel, når vi har nogle af de her undervisningsforløb, hvor vi tager pædagogstuderende inden og altså introducerer dem for det her museum som en form for eksperimentarium, hvor de lige skal selv lave deres egne aktiviteter. Det er ret vigtigt, at man ikke tænker, bare fordi jeg træder ind på det lokale museum, eller om det er et større nationalt museum, at man ikke tænker, nå, nu skal jeg være historieekspert. Fordi den der forståelse af historie som skolefag, den skal man helst lægge lidt på hylden, når man kommer ind med en børnegruppe i børnehavealderen. Så det kan være alt fra at altså opsøge, jeg ved for eksempel på vores museer, så har vi nogle aktivitetskasser. Der kan man faktisk gå ind og aktivt bruge nogle genstande sammen med børnene. Og jeg tænker, det her med, det er også noget, vi har talt ret meget med nogle af de pædagogstuderende, vi har haft ind om, det her med, at man ikke må røre ved genstand. Der er ofte nogen, der tænker, ej, man må ikke røre ved genstand. Hvad kan man så? At den skal faktisk tages som en gave, kan man sige. Fordi det åbner for nogle helt andre muligheder, hvis man bruger det som benspænd. Det åbner for, at børnenes fantasi skal stimuleres. Mm. Og der er også noget, som vi har lagt mærke til i vores arbejde med børnehavebørn, og særligt den her gruppe førskolebørn. Den her med autenticiteten, det ægte varer. Og det glemmer vi nogle gange også som museumsfolk. Vi tænker, ja, vi har de her ægte genstande, den er 200 år gammel, den er 300 år gammel. Og børnene kan, er det rigtigt? Er det rigtige? Fordi det er noget, man ikke møder i sin hverdag. Ja. Og for at altså præsentere det til dem, og vide, altså, så de ved, at det er en helt særlig oplevelse. De sidder med den her genstand, som måske et andet barn har rørt ved for 300 år siden. Og det er virkelig noget, der skaber sådan en undren og sådan en virkelig giver deres fantasi frit spil, ikke? Jo. Og vi har for vores udstillingslokaler altså lavet om til en hvad kan man sige, en tidsmaskine, bare ved brug af en due og et bord. Altså der er rigtig mange ting, man kan gøre, uden at man tænker, nå, nu skal de for eksempel bageboller som i gamle dage. Det er også hyggeligt, men det er nogle andre oplevelser, end det et museum kan byde på. Ja. Ja. Så du lægger lidt op til sådan, at vi skal bruge vores forestillingsevne, når vi kommer ud som pædagoger på museet og sammen med børn. Og jeg tænker også, at noget af det, vi har erfaring for, er jo også, at børns kroppe, altså få sat kroppene i spil. Ja. Det er også noget, vi arbejder rigtig meget med på pædagoguddannelsen, at træne pædagogstuderende i, at hvordan er det, de kan aktivere børns kroppe i læreprocesser. Ja. Og det er også noget af det, som ligger i den styrkede pædagogiske læreplan, altså bruge kroppene. Ja. Noget af det, som jeg godt kunne være lidt nysgerrig på optaget af, det er det her med pædagogstuderende og så også pædagoger ude i børnehaverne. Mm. De arbejder jo meget med planlægning, og de planlægger nogle forskellige former for didaktiske og pædagogiske aktiviteter, hvor de rigtig gerne vil dels, hvad kan man sige, arbejde, hvad kan man sige, meget målrettet med den styrkede pædagogiske læreplan, og de vil også meget gerne argumentere for, hvad kan man sige, fagligt, hvad er det, vi laver, og hvorfor er det, vi gør det, som vi gør. Hvis man nu skulle stå ude i en børnehave som pædagog og tænke, jeg kunne godt tænke mig at gå ned på det lokale bymuseum og bruge det som en del af et didaktisk læringsforløb, kunne du så sige noget om, hvordan kan man forberede børnene på det, og hvordan kan man argumentere til forældre, at hvorfor er det vigtigt, at vi går ned på museet? Ja, men altså man kan sige, der er forskellige ting i det. Hvis man tænker sådan, okay, emnemæssigt, vil man gerne gå ind i et eller andet tema med børnene. Det kan være børneliv i gamle dage, det er en side af det. Men der er også altså, rigtig gode muligheder for at sådan, så stille
begynde at arbejde med de her transfertanke, som man arbejder med rigtig meget, når man kommer op i folkeskole. Og det er noget, som vi arbejder meget med som museum. Vi vil helst, altså alle er velkomne, og man må også gerne komme spontant osv. Men det er klart, at vi oplever, at hvis man tænker den her før under eftertanke ind i et forløb, så kan man faktisk se, at det gør, at børnene har nemmere ved at huske tingene, de er mere engagerede i emnet. Mm. Vi har haft nogle børnegrupper, for eksempel, hvor der er kommet nogen, som har, hvor de har haft nogle gammeldags navn allerede i forvejen, som en pædagog har lavet. Nå, jeg hedder Ole, jeg hedder Aster, og jeg bor på en gård, og det er sådan nogle ganske enkelte ting. Og så da de kom ind, det er sådan, det kunne have lignet den stue, jeg forestillede, at jeg havde lavet. Så når man efterfølgende, vi har også haft for eksempel nogle børn, der er kommet og, besøgt museet, og så efterfølgende, så skulle de tegne, da de kom hjemme. Altså, hvordan så deres gammeldags skår? Så de bearbejder deres oplevelse via tegninger, og det er jo også noget, vi kender fra andre former for pædagogisk arbejde, at man bearbejder børns erindringer og oplevelser gennem det at udtrykke sig, altså en æstetisk udtryksside, at de kommer på museet, og så får de nogle indtryk, og arbejder med de indtryk ved at skabe nogle udtryk, når de kommer tilbage igen i børnehaven, hvor de så laver nogle forskellige former for tegninger, og ligesom, hvad kan man sige, erindre, hvad er det, de har oplevet der. Ja. Nu har vi jo haft sådan lidt fokus på, hvad er det egentlig, børnene kan få ud af det, og der er jo ingen tvivl om, at pædagoger kan få rigtig meget, eller børnene kan få rigtig meget ud af at gå på et museum. Jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt ind til, hvad tænker du, at pædagogerne kan få ud af det, fordi den ene ting er jo, at de kan få det ud af det, at de kan opfylde det at arbejde med den styrkede pædagogiske læreplan i forhold til det her med kultur, æstetik og fællesskab osv. Ja. Men er der også noget, hvor du tænker, at pædagogen sådan, hvad kan man sige, fagligt og pædagogisk og indsigtsmæssigt kunne få noget ud af det sådan personligt? Ja, altså jeg tænker absolut, og jeg tænker tilbage på nogle af de nogle af de dialoger, jeg har haft med både lærer og pædagoger, der har været på museet. Mm. Og det, som vi ofte oplever, er, at selvom vi kan arbejde med andre didaktisk-pædagogiske former, om det er i børnehaven eller i indskoling, SFO, så er der stadigvæk ofte, når man tænker, når vi skal på et museum, så skal vi lære noget. Yeah. Og så tænker man lidt den der gammeldags læringstanke. Mm. Men det, som... Det, som jeg har hørt fra nogle af dem, som har besøgt os, er, at det er guld værd, også fagfagligt for dem, at se deres børnegruppe i de her andre kontekster. Ja. Det kunne være for eksempel en, der måske er lidt stille i det, eller måske har svært ved noget bestemt, når man er i den her kontekst, som hedder børnegruppen, altså i institutionen, som helt pludselig blomstrer, eller der modsat måske nogen, der er meget frem i skoen, og så pludselig er sådan lidt stille. Ja. Og det skaber ofte sådan noget refleksionsrum som pædagog, hvor man tænker, nå, okay, og så kan man måske finde på andre, altså kan se andre måder, at man kan takle hverdagen på tilbage i institutionen. Ikke? Så det, du i virkeligheden lægger lidt op til her, Jesse, det er jo, at man kan tænke det som et sted, hvor man også kunne arbejde med inklusion, faktisk. Absolut. At det er et åbent miljø, hvor børn kan komme med meget forskellige behov, som kan rummes ind på museet. Det lyder lidt modsætningsvis i forhold til, hvad jeg tænker om et museum måske. At det er et sted, hvor der måske ikke er plads til det. Men du siger så nu, at der er plads til stor forskellighed i en børnegruppe. Jamen altså, det er simpelthen altså det, vi arbejder ud fra, når vi i hvert fald udvikler et forløb, som formidler på museet. Og det er klart, altså børnene, de kommer med alle mulige forskellige, både læringsforudsætninger, men også sociale forudsætninger og nogle gange fysiske forudsætninger. Ja. Jeg ved også på vores museer, vi har arbejdet, og jeg ved også, at der er rigtig mange af vores museumskollegaer, der arbejder med for eksempel specialskoler. Ja. Og det kan være både i forhold til fysiske udfordringer eller andre. Og på den måde kan man sige, der bliver museet så et sted, hvor man kan give børn en særlig oplevelse, som ligesom sætter nogle andre muligheder, end det gør, når man er hjemme i institutionen, hvor der selvfølgelig er nogle andre betingelser for børns læring og deltagelse. Ja, det lyder rigtig spændende. Og det, du også nævner, det er det her med det vi kalder for sommerfuglemodellen, ikke? At man har et før, under og efter forløb med museet. Kunne du prøve at sige lidt om, hvordan med forældre? Fordi jeg tænker, en ting er, at barnet kommer ned og får en museumsoplevelse og har været der så med børnene eller med pædagogerne. Er der noget, hvor du tænker, at forældrene kan blive
altså, hvad kan man sige, kan forældrene gøre noget med børnene efterfølgende derhjemme for at bearbejde de oplevelser, der har været på museet? Det ligger lidt ud af pædagogernes hænder, men kunne pædagogerne gøre noget i forhold til forældresamarbejde i den forbindelse? Jo, og jeg tænker, altså, absolut. Og vi har også for eksempel familieaktiviteter, men det er jo sådan lidt i en anden boldgade, hvis det skal være noget, der går sådan lidt igennem pædagogen. Jeg kan tænke på, at vi har haft noget materiale, for eksempel, som vi sender ud, hvor det ligger op til nogle aktiviteter, hvor børnene kan involvere deres forældre. Så de også tager en aktiv del. Og det er det, som du taler om, de her deltagelsesmuligheder. Mm. Og at blive inddraget i hele den her fællesfortælling. Det kan man godt, hvis man går hjem og spørger mor og far, da du var barn. Ja. Og jeg kan også huske tilbage på et forløb, hvor vi havde nogle børn, der tog det, som de betragter som rigtig gammeldags legetøj. Og jeg tror, det var for sent 80'erne. Ja. Men også bare den her, at de begynder at udvikle den her opmærksomhed på, at der kommer noget før os. Mor og far har også været en del af den her fortælling, som jeg møder på et museum, bare en meget mere moderne udgave. Mm. Ikke? Ja. Så jo. Så nu så sidder jeg sådan lidt med et spørgsmål. Om man sidder oppe i Aalborg i en børnehave, eller man sidder nede i Aabenraa i Sønderjylland, eller Nakskov, eller i København. Hvis man tænker lige nu ude i en børnehave, at man vil rigtig gerne tage ud og besøge et museum, og man kan godt tænke sig at involvere et museum i et læringsforløb i børnehaven. Hvad skal pædagogerne så gøre? Altså, det mest oplagte er at ringe til museet. Ja, selvfølgelig. Ja. Men jeg tænker, at også undersøge, altså vi har ofte tendens til, og jeg vil sige, børnehaverne, de er faktisk ret gode til at bruge os lokalt. Hvor der er også noget, altså vores organisation, det er 6 kommuner, vi er spredt ud over, vi har 11 forskellige besøgssteder. Og så vil jeg sige, at man kan have de store, fantastiske oplevelse af vores, for eksempel, national kulturarv, hvis man tager ind til storbyen. Men husk også det lokalt, fordi der er ofte nogle oplevelser, nogle ting, som kan nogle gange være lidt... der er de nære fortællinger, ikke? Det er det levede liv, som kan være lidt nemmere at komme i kødet med. Det, du lægger lidt op til at høre, det er det her med, at hvis man bruger den lokale historie, og man bliver, så får man også noget lokalkendskab i forhold til, hvad er det for et område, man befinder sig i, og hvad er det for en særlig historie, der har præget den udvikling, der har været, eksempelvis i København eller i Slagelse, eller hvor man nu er henne. Og det kan være et sted, hvor man kunne sætte ind i forhold til at skabe historiebevidsthed hos børnene. Ja, og det skaber også mulighed for, at man kan lave sådan en kontinuerlig, sådan nogle kontinuerlige samarbejde, ikke? Så det ikke er bare noget, hvor man måske kommer, og så det var den oplevelse. Mm. Det kan det være, at de kan komme, når de er lidt mindre. Og vi har oplevet den her gensynsglade, især med børn i børnehavealderen. Det er jo fantastisk, fordi altså, det første gang, man kommer, så er det et helt nyt sted, så skal man lige orientere sig og bruge ret meget krudt på det. Ja. Men når man kommer tilbage, den der stolthed, det også skaber ind i barnet, at den ved jeg godt, hvad jeg er, eller det skal du bare se, sådan bruger man det og det og det. Og så bliver de også på en eller anden måde kulturbærer, ikke? Fordi de kan bære dem videre til dem, som er der for første gang. Og det er jo også noget, vi har oplevet tit. Det er rigtig spændende, og det er noget af det, som jeg også tænker, at vi helt sikkert også, vi skal være mere opmærksom på i fremtiden, hvordan man kan bruge museerne, og på rigtig mange forskellige måder, både i forhold til, hvad kan man sige, demokrati og medborgerskab, altså give børnene mulighed for at opleve den her form for oplysning, der også ligger i at være en del af et samfund, der opbevarer viden og ting omkring den historie, vi er i. Så kunne jeg godt tænke mig, måske her afslutningsvis, lige komme ind, fordi i pædagoguddannelsen og ude i daginstitutionerne, der arbejder man jo ikke kun sådan med historie, man arbejder jo også med, nu var vi inde på det her med krop og bevægelse, men man arbejder jo også med drama, og man leger med leg på mange forskellige måder. Man arbejder med sproglig udvikling, og man arbejder med musik, sang for eksempel. Tænker du, at det er realistisk at involvere musik og drama som en del af det at være nede på museet? Fordi det ved jeg, at der er mange pædagoger, der sidder med et ønske om. Ja, ja. Ja. Men jeg vil sige, det er det i den grad, og særligt i samarbejde med de museumsfolk, der er ude på museerne. Ja. Altså jeg ved, på vores museum, vi arbejder rigtig meget med nogle
begreb, som man kan tage for et fald, det hedder anvende scenekunst. Og det er simpelthen, hvordan man anvender scenekunstbegreb i andre miljøer. Ja. Nogle bruger det også ude i firmaer for konfliktløsning, og vi bruger det så i forhold til læring, og vi bruger det faktisk både med børn og med voksne. Ja. og det er det her med, at altså fordi man skal arbejde så meget med forestillingsevne, at man har mulighed for at bruge kroppen og fantasien på nogle helt andre måder. Så om det er for eksempel noget rollespil, eller om det er gammeldags lege, eller om man skal stille et dilemma op i børnehøjde, som man kan løse. Jeg ved, at vi gør det, og jeg ved også, mange af vores museumskollegaer gør det. Og jeg tænker også, at være involveret, altså det skaber også, altså lidt, det er jo så lidt at gå tilbage til det, du sagde om det her med, hvad hedder det, det kulturelle medborgerskab, som er også et begreb, som vi arbejder med rigtig meget med for tiden. Hvordan kan vi så involvere børnene i de her fortællinger, så det ikke er bare... de ikke bare bliver fodret for os, men hvordan er de med til at skabe fortællingerne? Ja, fordi jeg tænker, et meget vigtigt element i det her er jo, at der ikke bare bliver tilrettelagt et forløb, men at også børnenes, demokratiske ret til selv- og medbestemmelse bliver involveret i en eller anden udstrækning, både for at skabe øget engagement og optagethed hos børnene, og sørge for, at den der motivation for faktisk, og senere hen har lyst til at komme på et museum, stadig er der, ikke? Så det med at være med til medfortællingerne er enormt vigtige. Ja. Og jeg ved, jeg har også en kollega, som har siddet med et projekt, som runderer på vores museer, og der er en, hvor vi arbejder med udstillingen. Nu har jeg snakket mest om det her med undervisning, og når man kommer på egen hånd. Men der er et projekt, udstillingsprojekt, der hedder Mig og min by, og vi samarbejder også med nogle andre museer omkring. Og der har børnene simpelthen aktivt været med til at bestemme, hvad er det, altså, det er min by. Hvad er det for nogle elementer, der skal med? Ja. Og der blev de inddraget både også i det lokale miljø. Altså at simpelthen gå rundt i byen. Hvad var det, der har sagt dem noget? Hmm. Og du ved, som voksen tænker man, en by, hvad skal det have? Ja. Det skal have et røde hus. Det skal have det og det og det. Og den en ting, der sidder rigtig meget med mig, er, at jeg ved, at min kollega har fortalt, at børnene var ekstremt optaget af et urmager på en af de her byvandringer. Og jeg tænkte bare, at det er klart, fordi det er også noget, som man måske ikke oplever til hverdag, eller ikke får mulighed for at gå ind og... Nej, og det virker lidt magisk, hvorfor også tænker man, åh ja. Ja, ja. Så det er simpelthen at være ned og se tingene i børnenes højde. Mm. Jeg ved også i andre sammenhæng, at de er blevet sendt rundt med et kamera. Mm. Så både sådan, at man får det fysisk børnesyn, ja. Noget, som man ikke kigger for vores højde, men også, hvad er det, der optager dem? Fordi det er ofte noget, som altså, nogle gange rammer vi plet, og andre gange kommer det fuldstændig bag på os. Er det det, der ramt? Wow. Ja. Og det er det finde de rigtige metoder for at inddrage. Så. Så kunne man sådan sige her, så den ene ting er det der med, man kan, det er det med, hvordan, hvis man sidder i Aalborg og tænker, man vil gerne med på museet, hvad gør man? Så siger du, ringer. Hvad nu? Fordi, det er jeg med på. Men jeg tænker også, hvis nu man sidder i en børnehave og tænker, vi har tid tirsdag, og vi går bare direkte ned på det lokale museum, og vil gerne bruge en time der og spise madpakker efterfølgende. Så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig sådan, jeg tror, at mange, der sidder derude og tænker omkring et museum, det er sådan et sted ligesom på et bibliotek, hvor man skal være meget stille og sådan noget, og nogen kan måske få en lidt til at tænke, at man skal tysse på børnene og sådan. Hvordan tænker du, at museerne har det med, for eksempel, at man laver en lille sangleg med børnene, når man står ved nogle genstande, eller laver nogle krop- og bevægelsesaktiviteter, eller sådan, hvad tænker du om det? Ja. Men jeg vil sige, jeg kan kun tale ud fra mit eget museums virkelighed. og det er klart, der er nogle hensyn, man skal tage ind på et museum. Mm. Men jeg tænker, at hvis man kommer også i dialog med den person, der står i butikken, og tale for eksempel, eller frontpersonale og tale om, hvad man har tænkt sig at gøre, så bliver man normalt mødt med en stor glæde, og sådan, og så viser de måske endda, hvor det er det bedst at gøre det, eller hvad det nu måtte være. Men i forhold til, altså, jeg ved, altså, nu griner jeg lidt nogle gange med mine kollegaer, at de kan få lidt sved på panden, når jeg kommer med en stor børnegruppe, fordi man ved, at vi er så begejstrede for at larme lidt og bruge kroppen. Ja. Men jeg synes også, det er vigtigt, at man, altså især når børnene er i den alder, også
finde ud af, hvorfor er det endelig, for eksempel, når man kommer ind på et museum, at man ikke måtte røre ved den gamle genstand. Altså, jeg kommer altid med den her fortælling om vores fedtede fingre, der laver aftryk på mors nu pudsede vinduer. Ja. og simpelthen går ind og fortæller dem, hvorfor, så det ikke bare bliver den her, det her, det er forbudt, men det her kan vi godt. At give dem en forklaring. Hvorfor er det, vi skal gøre det her og ikke her? Fordi ellers bliver det meget udvandet, så ellers bliver det, vi kan lige så godt gøre det her eller her. Så det er hele tiden, og det er også en af vores fornemmeste opgave, når vi laver forløb, eller vi laver noget teater, eller vi laver bevægelsesleje med børn på museet. Hvorfor skal det finde sted på museet? Ja. Hvad er det her sted kan særligt, som det ikke kan ud på legepladsen på institutionen? Ikke? Godt. Og det vil sige, det er jo sådan lidt der er lagt lidt op til her, at det du siger, det er, at hvis man er pædagog i en børnehave og gerne vil på museet, og man kommer spontant, så er der lagt op til, at det er en rigtig god idé, at man tager en snak med den person, der står ved entréen, og simpelthen indgår en dialog om, hvad er der af muligheder her på museet for på præcis det museum, hvor man ankommer til. Lige præcis. Fordi der er ofte måske en lille hæfte eller et eller andet, man kan bruge, som man måske ikke var helt opmærksom på, inden man tog afsted. Ja. Godt. Jamen ved du hvad, Jessie Lee, vi siger tusind tak for dit besøg, og det er den her videopodcast, det vi kan komme frem til her, som ligesom er konklusionen på dit spændende oplæg og din vidensformidling til os alle sammen, det er et oplæg til at tage ned på det lokale museum, brug læringsmiljøet dernede. Det eksterne læringsmiljø kan noget andet, end når man er i børnehaven. Det er et udmærket sted at arbejde med historiebevidsthed. Det er et rigtig godt sted at arbejde med demokratisk dannelse og arbejde i forhold til at involvere børns selv- og medbestemmelse som en del af de pædagogiske aktiviteter. Så tak for nu. Ja, tak.